Nå. Det der. Hej, gang. Hej, gang. Hej, gang. Hej, hvad er det? Ej, sig det løgn. Ej, det er løgn. Hej, gang. Au. Helt ærligt. Du kunne godt lige fortælle mig, at du... Wow. Kom nu. Ej. Seriøst. Au. Og så lige. Hej. Og nu. Godt. Ting. Jeg forstår bare ikke, hvorfor han siger sådan navn. Og så lige. Sådan der. Don. Don. Helt ærligt. Nu skal du lige mærke en rigtig smerte. Det er en smerte også. Så. Jeg er bare for sådan. En klar blæk. Don. Nå. Så skal vi til at lave en lidt mere realistisk fight. Mellem Green Arrow. The Arrow. Green Arrow. Mod Doomsday. Easy. Og vi skal simpelthen være i Gotham City. Undskyld. Nå. Green Arrow, se mig lige. Jeg har en nok også der. Doomsday er sindssygt. Han kom fra højre. Men det modsatte. Ej, god. Skill. Pis. Det der, det er ikke fedt. Jeg beskyttede. Det er bare du, der ved. Au, det er noob. Og i gang. Det Gør pis, Misu. Au. Og så lige over i gang. Pis, Misu igen. Au. Det er noob. Så går vi der. Og så lige. Security. Skyld. Au. Man. Du er stærkere end mig. Hvor? Pis. Nej. Hvor er du? Au. Det er underligt nok, at der ikke kommer vand op. Man, han dræbte mig ikke engang helt. Og så lige. Sådan der. Okay. Det er min tur. Hvad er det, vi lige har gjort der? Og så lige. Kom, følg mig. Du kan ikke følge med. Du kan ikke følge med. Du kan ikke følge med. Og så lige. Og så lige. Pis! Nej, og så lige. Au! Ved du hvad? Nu bliver jeg sur. Hands up. Boom. Oh, what the? Pathetisk. Au! Det var den skræmme på foden. Ja. Og så lige. Ej, sig det løgn. Jeg vil lige se, hvordan jeg ser ud. Det. Au, din noob, du ødelagde min dragt. Wow, han er faktisk. Du. Hvor er det der? Ved du overhovedet, hvor lang tid det tager at lave sådan en? Ikke mig, men alligevel. Men jeg vil også måske lægge nogle Lego, Batman eller Marvel. Det er måske også noget GTA ud, men nu har jeg det sådan, at jeg... Okay. Og den her. Random.
Nej! Ikke Superman. Han er faktisk... Catwoman. Ej, sig det løgn. Jeg regner med, at det enten vil være Doomsday eller Lex Luthor. Killer Frost. Og dig der. Okay, en gang til. Shazam. Sådan der. Oh ja, den endelige kamp. Vi skal være på krypto. Jeg ligger... Ja. Og måske også nogen ude på iPad. Altså, Injustice på iPad. Okay, så... Efter den her kamp, tror jeg, det er godt nok. Starter vi. Det er min hjemplanet, og du skal skrive lige nu. Og så lige... Jeg skal lige lave en combat. Pis! Sådan der. Au! Jeg er for vild. Smag mit varme syg. Og så lige... Au! Jeg skulle til at blænde dig. Lige nu. Nu får jeg det væk. Au! Det der. Det er ikke fedt. Ikke fedt. Jeg sagde det ikke er fedt. Og så er det smag mit varme syg. Oh ja! Yeah. Au. Skills, og så lige... Nu dør du. Ej, seriøst. Nu dør du. Og så lige... Og ja. Au. Din. Jeg vil ikke gøre det ondt, Shazam. Bare... Du dræbte Lex Luthor. Og det er min fine. Kom så. Væk med sig. Væk med sig. Au. Helt ærligt. Jeg er fra Krypton. Jeg har set den følge med mig. Okay. Så. Au, det er nu. Okay, kom så. Kom så. Vis, hvad du er. Au. Går det godt deromme? Au. Se! Det der. Du går bare på det. Godt. Nu. Og så lige. Au! Det nu! Og så lige. Au! Det er nu! Eller var ikke helt meningen. Og så nu! Okay, hvordan i alverden kunne du lige gøre det? Og så lige... Okay, jeg begynder snart at have dig nu, Shazam. Du gør nok lige sådan der. Au, au. Se, det er mit kæledyr. Au. Ikke en skræmme. Du ødelagde min kap. Okay, vi kan så. Helt seriøst. Hvordan kunne det lige lade sig gøre? Okay. Men det var vist nok Injustice for i dag. Hej hej.